Hendes eneste kærlighed. Eksamensfilm til medie. Skal man nok ikke se så. Ah! Voldtægt! Skal vi lige se den? Ej, seriøst, man. Kan folk ikke... Folk, de går bare ind og søger på free, non-copyrighted sad music. Prøv at se, hvis man skal afspille noget, der er virkelig trist, ikke, så har jeg en meget bedre løsning. Prøv at se her. Nu skal jeg lige se, hvordan man lige retter den der fejl der. For det der musik der, det er så overused, men hvis man skal virkelig spille noget trist, så gør man sådan her. Alexa, this is so sad. Play Despacito. Guys, nu giver jeg en guide til, hvordan I undgår voldtægt. Hvis I går ud for døren, og der står en mand med et Adidas trøje og en jakke på, og han begynder at gå efter jer. Voldtægt. Det er fandme ringe til det der, mand. Altså, nu har jeg ikke prøvet at voldtage nogen før, men jeg er sikker på, at jeg kan gøre det bedre end det der. Nå ja, for det er jo heller ikke fucking åbenlyst, at du ligner en eller anden, der skal til at bolle nogen i røven, når der er du til at... Hvor mange voldtægtsmænd tager sådan noget der på? Go, go med toaster bath. En, der er ligesom maskeringsforbud. Præcis, mand. Han bryder loven to gange, mand. Altså, nok man voldtager hende, altså. Altså, hvis det var Dansk Folkeparti, så... Altså, de var ligeglad med, at det var, at han voldtog hende, fordi han er uvid. Så... Men han har maskering på, så det er... No go. Altså, det er da vel upraktisk at bolle folk, hvis man gør det midt på fortovet. Gør det ikke normalt klokken lort om natten i en eller anden gyde, hvis det er... Jeg ved ikke, hvor der er andre mennesker på en fucking skole. Og guys, det er derfor. Det er derfor, man ikke går i skole. Det er fordi, så ender man med at blive voldtaget. Don't go to school, kids. You're getting raped. Ej, det gør. Optaget med Canon. Nice 30 fps slow motion. Very sick. Skal jeg forestille faren, eller hvad? Hold kæft, Rix. Min snæs er stadig over vandet. Altså, hvem fanden drukner sig selv? Det må sgu da gøre volden eller nu, eller få vand i lungerne og sådan noget. Det er en af de mest smertefulde døde, jeg kan komme i tanke om. Jeg fucking sidder og bliver kvalt, og ikke kan få luft, og man ud. Altså, kunne ikke bare komme i et toasterbath? Det ville bare sådan der. Åh, fandme lidt kick i det der. Kick der i hvert fald. Jeg har bare taget en frosset frame. Nå, hun er død. Hun ligger helt bumstille. Vandet også. Helt, og boblerne også, der ligger i vandet. De er også helt bumstille. Det hele ligger bumstille, ikke? Når du er død, så er der ikke noget vand, der bevæger dig. Så er der ikke nogen bobler, der bevæger sig. Luften står også stille. Ej. 3 ud af 4 voldtægter bliver ikke anmeldt til politiet. Og hvis skylder det? Det var halvdelen af alle sigter, så for voldtægt ender med at blive opgivet, inden de kommer for en dommer. Fucking whack, man. Guys, I skal lade være med at bolle pigerne i røven, hvis I ikke har lyst til det. Eller bare nogen steder for den sags skyld, hvis I ikke har lyst til det. Det er dumt, og det er også lidt nasty. Så det. Man burde bare have sådan noget, sådan en lille ting, man sådan kunne sådan...
springe ind i fjappen, og så bare sådan kom der bare chili ud, så når de bollede, så var der bare at være fucking, åh, min dealer. That would be epic. Jeg tror også, det vil svige lidt, men bedre det, end at blive voldtaget. Fortnite-kortfilm! Ej, nu stopper det. Ej. Fuck. Default danser de bare i spawn, mand. Fuck you, Jimmy's. Casting couch. Oh, skal man lige have en cold one with the boys. Åh, jeg fortryder mit liv lige nu. Hvor fanden er der så mange slik-kortfilm? Det er noget, jeg godt kan lide. Snol. Det her er Benjamin. Han skal gå i jeres nye klasse. Åh, slap af, en flødedreng, mand. Det der ligner sgu da OK på en prik, mand. Hellerup Knight, mand. Prøv at se det der slik-kort der, mand. Han kommer jo til at vælge sig i dag med ham der, mand. Ordentlig Hellerup Knight. Det må sgu da være specialklassen, det der siden, den er så lille, mand. Der er kun tre elever, mand. Det er sgu da specialklassen. Hmm. Kom. Men hvis jeg visker tæt nok på mikrofonen, så kan de ikke høre mig i filmen. Kom. Hvad er med dig? Hvorfor du ikke sammen? De flækkede dem 5-1. Det er bare når man mødes i playground. Gør ingen mening. Hvad med efterskole? Nej, jeg skal til tandlæge. Skal vi være sammen efter skole? Jeg skal også spise med min familie lige efter skole. Jeg skal til tandlæge. Hvorfor siger de ikke bare de boller? Nå, det var vildt fedt at spille fodbold. Det burde vi gøre en anden dag. Lad os lige lade som om mikrofonen ikke er 12 meter væk. Rumle, se lige der. Er det der ikke Samuel? Jo, det er det. Shit, kom. Mum. Er det ikke en mega fed trøje? Jo, den er flot. Er det der ikke Maja? Better lip syncing end Bloodborne. Nej, hun var da til tandlægen. Det er altså Maja. Ja, jeg svæver. Til os. I'm a smash. Hvorfor er det lyden så ringe? Det er ret sindssygt. Kan du ikke spille noget zombies? Bor. Og han kan godt huske.
Den er lidt, der er stadig ikke noget, der slår den der elektroniske kærlighed, det mener jeg. Det er fandme den bedste kort nogensinde.